Nå, hej. Jeg er taget et forløbigt sådan semi-hemmeligt sted hen her i Nyborg, hvor jeg skal ud og kigge på sådan en fin lille 9-hullers bane. Og jeg har banedesigneren med, og jeg skal lige se, om jeg kan få den her til at virke igen. Der var du! Ja! Yeah! Hej Morten. Hej. Hej. Dejligt du. Og tak fordi jeg måtte. Og ja, det er jo dig, der bestemmer, hvor meget vi må sige om det her sted her. Ja, altså hvis jeg bestemt, så må vi godt sige rigtig meget. Men ja. Der er nogle større herrer her i byen, der ikke vil have så meget at vide. Og det respekterer vi. Ja. Sådan er det. Ja. Men nu prøver vi i hvert fald banen. Det er sådan en hyggelig lille 900-bane i sådan en lille park i Nyborg-området. Ja. Og ja, vi står her på hul 1. Og du sagde, at man kunne se ikonen på stort set alle hullerne. Og det kan man altså. Herhenne. Ah. Vi skal lige rundt om hjørnet der til. Ja, nå, den står... Er det den, der... Nej, det er ikke den. Den er lidt mere til venstre. Den nå. Er der. Så man kan næsten se den der. Okay, ja. Lille og, bitte og alle hullerne herude, de er jo super korte. Det er en potterbane. Ja. Og der er et layout på jysk. Og jeg tror, ja. Og hvis man... Hvis man skriver til mig... Jeg tror, det står som beskrevet som sådan, en par 2-bane. Sådan ja. Lidt... Selvom man jo ikke laver par to huller mere. Men, ja, det er lige det. Det skal men, jeg snakke lidt med dig om. Ja. Men, det har vi altså valgt at gøre alligevel. Ja. Ja, og det er jo fair nok. Det er jo små baner er også sådan noget, der skal til for at få folk i gang med discgolf. Og små, hyggelige indspilsbaner. Det, man skal være opmærksom på, at nu hiver jeg lige kameraen over her engang. Den kurv, der står der, det er hul 2's kurv. Der spiller man op for vejen heroppe, men hul 1 står... Lige her rundt om hjørnet, lige rundt om det der træ. Og alle tigestederne er markeret med sådan en flise, hvor der er malet på, hvad for et hul der den tilhører. Og infoskilt er der ikke kommet op endnu, fordi det skal lige, layoutet skal jo lige på plads. Men vil du ligge ud? Skal lige teste os lidt? Ja, jeg vil gerne ligge ud. Se om jeg kan smide 9. Det er jo lidt sådan en ace-bane, ikke? Man vil gerne lige sætte alle. Lige præcis. Jeg tror faktisk, man kan næsten lige nøjagtigt skimte kurven igennem træerne der. Ej! Ja, man vil gerne lige til venstre for det der. Så det er måske faktisk sådan noget med... Nu stod jeg jo lige og sagde, at jeg ikke er så god til at kaste baghånd med potter, fordi jeg har det med at griplock det. Men forhånd med den her Mercy her, det kan vi godt finde ud af. Så sagde jeg og tyder den. Ja, du ligger lige ved kurven. Parkør! Sådan. Point. Vi har jo lidt svært ved at få lov til at finde nogle, eller vi har lidt svært ved at finde nogle områder i Nyborg, ja. Som vi kan få lavet den der 18-hullers bane. Ja. Den der men var der ikke noget ude i den der lige nord for? Jo, i Grønne Have. Ja. Den er blevet afvist desværre. Ej. Af Kystdirektoratet. Jeg ved simpelthen ikke, hvad det er. De, Kystdirektoratet. Hvorfor skal de blande sig i alt det der? Ja, lige præcis. Ah. Ej, Morten. Det er deroppe, jo. Nej, Morten! Jo. Og sådan blev I. Men du er godt parkeret. Det er jeg i hvert fald. Du. Jamen, så bare vi potter med den der kort der. Et eller andet skal man jo bruge sin midtvendelse. Nå, så skal vi... Så skal vi lige herop. Så skal vi op på vejen her. Men vi kommer op på hul 2 her. Kåren står lige der. Og der herfra dertil. Det er jo egentlig mig, der har boksen. Ja, det er det. Fordi jeg lavede jo en 2'er. Ja. Som jo så på den her bane åbenbart er par. Ja. Men ude i den virkelige verden er det altså en bølge. Nå, men... Den er jeg med på. Jeg har lavet så et par. Ja. Et par er også bedre end bogey. Ja, nemlig. Så for søren. Nå, så har jeg mulighed for at hente en tilbage. Ja, det har jeg i hvert fald. Det var bare næver jo det første kast. Ja. Jeg er ikke vant til at blive filmet. Og det der ej. Var næsten et ace. Det var næsten et ace. Nå, men så må jeg jo kaste 9 herfra, hvis jeg skal redde en 2'er. Det var ikke i dag. Den var ikke lige der, nej. Not today. Fik du den? Ja, ja. Birdie. Ja. Jamen, så er der bare et passer. Det går vi herover med. Hul 3. Ja. Og det ser
Det ser spændende ud. Noget med noget drop-off på den ene side og sådan noget. Ja, der skal man lige være opmærksom på, på børn og barn i sjæle. De kan godt lide at bygge huler hernede bagved. Ja. Så det er måske en af dem, man lige skal tænke lidt over. Der er, som Morten siger, der er, det går lidt ned af. Der kan godt være nogen, der kan finde på at bygge huler hernede, men det er jo bare et jump-pot, jo. Det er det. Jeg har æset den før, så nu ja. Vil jeg prøve at se, om jeg kan gøre det for kameraets skyld også. Det ville jo være meget sjovt. Ah. Oh. Tillykke, ja. Du har stået et barn ihjel. Uh-oh. Oj. Oj, godt kick. Og den blev liggende. Huh. Og der er nogen, der allerede har fundet ud af, at man kan bruge sådan nogle her til at stoppe grænkogler op i. Så det ud til. Yeah! Birdie! Værsgo. Tak. Nå, hvor skal vi så hen? To bøs. Nu skal vi lige op på vejen. Nu er det en lille bilgåtur. Den er ret spændende den her, fordi at, som man ser, så er der et kæmpestort hul hernede. Og for nybegynder, så kaster man jo ofte op i luften og til venstre. Ja. Så er den jo måske ikke så... Nej, vi har en ekstra T-placering herover, ja. Så man er fri for det her hul. Ja. Fordi og det her, der kan det jo, godt være vand i hernede. Fordi det her det er jo et oplagt forhåndshul for os andre, som jo kan finde ud af det, men det er jo ikke alle. Det er selvfølgelig også nogle nybegynder, de kaster jo kun forhånd. Ja, ja det gør det, jeg, da jeg startede. Fordi det er det, de har set. Kom fra håndbold eller... Ja, ja, det er jo dig, der har tien. Ja, det er mig. Sprænger lige til din disk. Ja, det er okay. Kan jeg jo godt smide den direkte. Åh, oh, ah, lige lidt kort. Den er parkt. Stadig god. Ja, ja. Jamen, jeg tager en forhånd, fordi når jeg skal kaste de der lange lige ud straight cast, så bliver de op i luften og til venstre. Eller, ja. Eller over i bilen derovre. Nå, for så. Ja. Men det ender sådan set nok også... Åh! Oh! Okay, den ligger ikke ned i hullet i hvert fald. Nå, det er sådan en alternativ. Ja, og så vil jeg lige have åbnet hullet op derinde, ikke? Så man kunne prøve at komme ind igennem. Ja. Ja, så har man ikke lyst til at kaste lige hen over det der store hul, så kan man stå på stenen heroppe. Det er også meget fint. Ja. Nå, lad os gå ned og se, om vi kan finde vores disks. Der er et hul lige der. Nå, perfekt. For høj. Nej, øj, du har taget på. Jo, for høj. Det er godt bud. Der var men ja, lige frisk nok. Så tager du føringen. Det var lige, hvad jeg tog. Ja. Tak. Nå. Så er hul 5 10 er lige her bagved. Det er lige ved siden af vejene. Jamen, det er jo dig, der har boksen igen. Ja. Sådan der. Show the way. Come on. Gå ned. Ej. Ja, jamen, der er et pot. Ja. Men selvfølgelig, hvis man gerne vil have acet, så, så er det også lidt ærgerligt. Ej, det var alt for langt over. Den er... Lige lav nok. Morten rykker. Nå, til ære for Søren Olsen må jeg hellere lige huske at sætte nogen med venstre også en gang imellem. Det er også lige tæt nok på haverne. Ja, men man kunne godt rykke noget ned her, og det har jeg faktisk snakket med dem om. At man kunne godt trække noget lidt ned af her. Ja. Nå, og så lige lave et lille hul sådan på vejen, ja. Ikke? Så man ikke har den der lange gåtur. Men man skal... 6. Ja, det er lige herfra. Jeg kan se to sten her. Ja, det har vi også lavet en kortere en, så man... Nå, ja. Det kigger vi lige på. Det er jo dig, der har boksningerne. Hvor er kåen henne? Kåen er herhenne. Man kan lige spotte 6-tallet der. Og der er jeg, oppe i træerne. Der. Den hænger egentlig, sådan lidt intimistisk. Ja. Spændende. Ja. Men ja, det er... Vi kunne næsten lige så godt lade være. Sådan en lille tip.
Ja, men lige kort nok. Lige kort nok. Ja, ja. Ja. Prøver det også lige. Ja. Ja, jamen, de er parkeret begge to. Ja, det håber jeg. Ja. Men ideen opstod egentlig, da jeg så den der The Labyrinth. Ja. Bane, jeg aner ikke, hvor hen i USA den ligger, men jeg så noget med, var det noget Jomas Bro eller et eller andet? Måske, ja. Jeg ligger lige der, Der skal være sådan noget junglebane, og ja. Jeg vil gerne lave nogle flere mærkelige ting, man skal kaste ind igennem, eller ja. Nogle skøre ting. Double Så skal vi lige derover. Der kan man og godt der lide. Står man i øvrigt lige ved hul 3 igen her. Ja. Men vi skal den her vej. Så lige. Jeg har ikke set nogen. Nej. Nogen børn på de huler der endnu. Der skal man kaste den. Åh, øjeblik. Der har vi lige 3 kurve, som er ret tæt placeret. Nå, der? Ah, okay. Så den kurve derovre. Der er mange forskellige linjer. Skal vi lige se, man kan fly direkte ned igennem, eller ja. En lille forhånd ind imellem. Eller en kæmpe sky high. Ruller ned igennem ja. Skoven. Jamen, du har voksen. Ja, jeg ser, om jeg kan komme igennem de træerne. Lige præcis. Igen et ace-run. Det er lige nøjagtigt kappet af de sidste træ. Jeg tror også... Jamen, der er jo ikke så meget andet at gøre, end at prøve den der forhånd der igennem. Og den potter kommer jo ikke tilbage, men... Han skal være pænt overstabil disk. Ja. Det er det, der kaster. Og det... Fordi det føles ikke som en birdie, det her. Nej. Ja, men altså... Kan man selvfølgelig ikke rigtig gøre. Sådan. Bum-bum-bum-bum. Nu er det nok heller ikke sådan en, man skal ud og spille sanktionerede turneringer på, medmindre der kommer en small course tour forbi på et tidspunkt. Så betyder det heller ikke så meget. Det er jo... Vi skal den her vej. Den her vej. Og hvis det skal være en PDGA-turnering, så er det noget med, at der skal være 13 huller, ikke også? Altså, man skal spille, man skal spille 13 huller i en runde. Nu løber vi tager snart tør for huller til at lave ace på, så vi må lige... Ja, så er det nu. Ja. Fik jeg trykket på record, det går jeg. Det er også et snævert hul, ikke? Altså, det er sgu... Nej, slet ikke. Og den der gren, der hænger på tørrestoppen, ja. Den er heller ikke i vejen. Fordi man vil gerne have lidt højde på også, ikke? Ja, det er det. Og der, ja, den blokerer lige lidt. Det der, det kan jeg slet ikke, altså. Fordi jeg er normalt en spinpotter, men så langt kan jeg heller ikke spinpotte. Eller kan jeg? Okay. Lige rettet af, der er et træ. Stærkt. En så vildt. Ja. Birdie. Eller par. Det lyder men, bare... Altså, hvis vi kalder det en par 3, så får man tanket noget selvtillid. Så får man i hvert fald tanket selvtillid. Ja, det er helt sikkert. Så det kan vi godt sige. Fordi så er det første gang i meget, meget, meget lang tid, jeg kommer hjem noget sted fra under par. Den ligger. Ja, kan du se den? Ja, lige nøjagtigt. Jeg hedder René. Jeg hedder Morten. Jeg er Askes far. Kender I Aske op fra børnehaven? Har I hørt om ham? Ja, en meget sød og fræk dreng. Ja. Den er spændende, den her, fordi den står oppe på en træstup. Hvordan æser man den her? Det er bare med at kaste rigtig hårdt lige på, tror jeg. Jeg har ikke prøvet det endnu. Ja, det er det. Ja, hvis man gør det mange gange nok, så er de grene der væk. Det kan man jo ikke, Morten. Det kan man jo slet ikke, Morten. Tricky tour. En meget tricky tour. Ja, det er nok også banens værste hul, måske. Ej, jeg gør bare sådan der. Der var ikke nogen grund til at begynde at lave noget åndssvagt der. Nå, lad os se, hvad Morten kan. Jeg tror altså, det er en bane, der... Det er sådan lidt en neverlay opbane, det her, René. Så lidt skuffet der. Ja, sådan er jeg. Ja, det er også fint. Alle skuffer over tid, du ved. Ja. Ej! Ja. Ej, Morten.
Det er jo en par, det er jo en par to bane, Morten. Nej, jeg skulle lige komme med sådan en flabel kommentar, og så... Ej. Det var rigtig smart. Og så ligger jeg endda til et langt comeback. En lang retur derovre. Men den sætter du bare. Så tager jeg lige min anden her med venstre. Ja. Den sætter vi bare. Ja. Easy! That was easy. That was easy. Jamen, det var jo 9 huller her i... Beep. Nyborg. I Nyborg. Beep, Nyborg. På sådan en fin lille par 2 bane. Ja. Som vi selv kender den. Det kunne være skideskægt at have og holde sådan en small course turnering herovre på et tidspunkt og se hvad man rent faktisk, altså se hvad scoren rent faktisk ville blive, fordi det er nogle kort huller. Den er super oplagt til bare en enkelt lille putter, måske en midrange for nogen også, der ikke er så gode til at kaste med putter endnu, eller stadigvæk, eller et eller andet. Men i hvert fald så hyggelig bane. Og Morten, han viser jo gerne rundt. Du bor her. Jeg bor lige hernede. Så... Du bor lige hernede, ja. Ja. Så tag fat i Morten Hagen her på... det kan man bare gøre. Via Fyns Disc Golf i Nyborg-gruppen. Nyborg Disc Golf Klub, tror jeg, vi hedder også, på Facebook. Ja, der er en Facebook-side, og så Facebook-gruppen hedder Disc Golf i Nyborg. Ja. Så, og det er jo altså en bane, der er lavet for at få udbredt sporten. Ja. Og det har vi virkelig gjort meget for her i Nyborg. Og det er godt at høre, at der i hvert fald er... at der i hvert fald er noget opbakning til det, og så må vi jo se, om ejerforeningen har interesseret i, at der måske kommer lidt flere mennesker. Det er jo risikoen. Altså, når der er en discgolfbane, så kommer der. Det er ikke fordi, I har tusindvis af discgolfer på Fyn endnu, men når der er en discgolfbane, så kommer folk altså som regel. Og specielt hvis I får lykkes at få lavet nogle flere herovre, så bliver det rigtig godt i hvert fald. Jeg er medlem af klubben. Det koster 100 kroner lige i øjeblikket. Og mange tak for det. Og jamen, det var så lidt. Selv tak. Og selvom du kommer til træning og noget, så støtter du i hvert fald klubben. Ja, jeg har familie i kommunen, så jeg er her en gang imellem. Ja, okay. Så hvad hedder det? Så ja. Men tak for det i hvert fald, Morten. Det var det var hyggeligt, også selvom du slog mig. Det aldrig kunne lade sig gøre. Ja, lige en snæver Vi ses. Husk at like og subscribe og alt det der halløj der. Tak til Patreon-supporterne, som jeg var med til at betale for benzinen, så jeg kan komme ud på sådan nogle ture her. Det er super, super, super dejligt. Og du har nu også mulighed for via Superchats og Super Thanks og hvad det nu hedder på YouTube at lave enkelt donationer også. Og ellers så kan man også, hvis man spørger mig pænt, så har jeg et MobilePay-nummer, man kan sende pizza-penge til en gang imellem og sådan noget. Men tak for det i hvert fald, og tak for det, Morten. Vi ses.